Vil du gerne bidrage til, at I som team kan spille hinanden gode, at I kan udvikle jer og lære nyt her og nu, lige præcis når I har behov for det, så tror jeg, at du vil synes, at værktøjerne i det her kursus er brugbare. Det her kursus, det handler om, hvordan du kan låne af coachens værktøjer, når du skal give dine kollegaer god sparring. Når du har set det her kursus, så kan du gå ind i en faglig sparring med en anden bevidsthed. I stedet for at fortælle andre, hvad de skal gøre, så skal du bruge nogle af de her teknikker, så at I styrker motivationen og læringen undervejs i en god sparring. På det her kursus, der vil vi se på, hvad kollegasparring er, og hvornår du kan bruge det, og hvilke situationer det er nyttigt. Så kommer vi også omkring, hvordan du gør. Her især noget omkring, hvordan du kan bruge spørgeteknik. Og så slutter kurset af med nogle gode idéer til, hvordan du kan bruge det i et team, og hvordan du kan blive bedre til at få viden til at blive anvendt og komme i spil i virksomheden. Jeg hedder Line Ullmann, og til daglig er jeg underviser og facilitator, og jeg underviser blandt andet i, hvordan man kan bruge coachende teknikker ude på arbejdspladserne i den travle hverdag, når vi skal spare med hinanden. Vi har masser af faglige udfordringer, vi skal løse i vores hverdag på arbejdet, og hvis vi kan få god sparring, så får vi også gode løsninger og gode idéer til, hvordan vi håndterer forskellige udfordringer.